2. Goddag, jeg hedder Frank. Goddag, jeg hedder Benny. Hvad arbejder du som Benny? Jeg er berømt skater. Har du aldrig set mig i fjernsynet? Jeg synes nok, det der Benny, det lyder bekendt. Jeg kom faktisk på 39. klasse ud af 100 for ikke så lang tid siden. Det var godt gået. Ja, det må man sige. Jeg er jo danser, og så arbejder jeg i en bagerbutik. Ja, Skal vi gå hen og bage en bolle? jeg har skåret noget bag på det. Action. Optagelse 3 i bærebutikken. Og skal vi gå i gang med at bage en bolle? Ja, det synes jeg, der er Frank. Jeg går lige ned og bager en. Action. Optagelse 4. De spiser bolle. Den er god. Den smager godt. Bedre kokke end danser. Og hvad siger du så til at komme hjem og se mit hus? Det vil jeg da gerne. Action. Optagelse 5 i Bennys hus. Hold da, det er et pænt hus, hva' Benny? Ja, det siger vi klar. Okay, vi ses. Hej. Action. Optagelse 6. Frank skal sove hos Benny. Og det var lige min gode ven Karl, min sponsorchef, nemlig. Han er bare cool. Nå, og så jeg har mistet dæk. Satan! Nå, satan. Nå, vil du overtage den næste på det? Ja, så må vi være mange var det. Ja, det må du gerne. Okay. Action. Optagelse 7. Benny tisser. Og nu rejser jeg til Action. Optagelse 9. De sover. Alle sammen. Action. Optagelse 10. De hører en lyd.